Et bolsjedyr er lyserødt med hul i begge ender. Det lugter stramt og smager sødt og har forlorne tænder. Det gnasker bolsjer hele dagen, til slikbutikken lukker, og næsen er marcipan, og ørerne er sukker. Et bolsjedyr har stribet skind og chokoladefregner, og halen er en slikkepind, der smelter, når det regner. Det smasker højt og uafbrudt og elsker bolsjeduften, men hvis du fodrer det med krudt, så springer det i luften. Halfdans Hokus Pokus er en stor, fantasifuld musikalsk forestilling på store scene for alle børn og deres familier og venner.